De kommer fra sangens og idrættens verden. Hver især er de udstyret med et talent, som med tiden kan gøre drømme til virkelighed. Drømmen om et liv som professionel atlet på de store sportsarenaer, eller drømmen om en glamourøs karriere som sanger på den internationale opera eller musikscene. Fire talenter fra to forskellige elitemiljøer. Jeg går i Midtvest Pigekor, og det gør vi to gange i ugen. Det er mandag og onsdag i halvanden time, hvor vi synger og har det lidt sjovt sammen. Og lader en masse sange, hvor vi kan mødes bare i fællesskab. Altså alle i koret er også rigtig gode venner, så det er ikke ligesom et arbejde. Det er også ligesom for at have det sjovt, når man kommer her. Hvor har du været hen? Berlin nogle dage. Mm, var det godt? Ja, det var det. Det er nogle sjove øvelser, og det er nogle gode sange, man synger, og man er sammen med en masse mennesker, som man kender rigtig godt og er gode venner med. Så det er en fornøjelse. Vi skal alle sammen spille på et instrument, sådan at man ligesom også træner noder og kan spille, hvis man nu skal synge en gang eller sådan noget. Og det giver selvfølgelig også træning i det, og det er også dejligt, og man ikke skal være afhængig af, at der er en anden, der kan spille, men man selv kan prøve at spille noget. Og man også selv har solosangstimer hos en lærer, så at man ligesom får at vide, hvad man kan måske gøre bedre og øve på, og komme frem selv, altså personligt ved, hvad man skal, og komme frem som sanger. Vi bruger jo meget tid både på at skulle komme herhen og tilbage igen, og øve det og træne og tekster og sådan noget, så jeg tror, måske vil man bruge 10 timer i ugen eller sådan noget på det, for altså, når man skal øve både klaver og solosang og tekster til de kommende koncerter. Jeg synes, det er godt, at det er seriøst, fordi hvis det bare var ren pjank og pjat, så ville det ikke være noget ved at gå til, og så fik man måske ikke lige så meget ud af det, som vi gør med undervisning og træning og sådan noget. Prøv lige at synge alle. Prøv lige at tale alle sammen. Prøv lige at snakke igennem først. Selvfølgelig så er der ikke så meget tid til for eksempel at gå til en anden sport eller at have et arbejde og sådan noget, og man skal selvfølgelig også passe sin skole og sine venner og sådan noget. Men jeg synes, altså, hvis man sørger for at tilrettelægge sin tid, så kan man nemt få det til at hænge sammen. Har du lavet rygprogram? En normal hverdag for mig i talentidrætsklassen, det er, hvor jeg står tidligt op om morgenen klokken 7, tager til træning, hvor vi starter klokken 10 minutter i 8 med morgentræning. Og så træner vi frem til klokken 9, og så tager vi i skole. Du kan ikke nå dem herude med to hænder. Du er nødt til at nappe dem med den ene. Gør det ondt i armen? Godt. Og så er jeg der til klokken 2:30 hver dag, og så tager jeg hjem, og så enten så skal jeg på arbejde, eller så skal jeg til almindelig aftentræning. Ja, så får du rettet op, og så strækker armene. Og så er det bare derudad. Og så derefter hjem, ja, aftensmad, lave lektier, og så er det i seng. Og en. Ja, så får du rettet op, og så strækker armene. Da jeg startede, der startede vi jo med at træne to til 2,5 timer om ugen, to gange i ugen. Og to mere bøjninger, og så rette op. Og så derfra, så er det gået op til, jeg vil jo på nu, en 18-17 timer. Så man startede dengang med at træne knap så hårdt, på grund af, at der var man jo lidt mindre. Og så var det, begynder det at blive lidt mere intens, og så til sidst har det blevet en del intens. Godt taget! Det, man kan både mærke det fysisk på sin krop og også psykisk. Man har knap så meget tid til vennerne og mere tid til sporten. Du kommer til at gå på bevægelsen og ikke på skud. Ja. Så du kommer til at stå, og så skyder de. Så smider de omkring, ikke? Det tager en del på en, men man lærer at tage sig af det, og så lektier, det kommer også lige til at tage lidt længere tid. Min uges træning, det er 3 gange morgentræning, og så er det 3 gange aftentræning. Så har jeg 2 eller 3 løbetræninger ved siden af, og så har jeg et styrketræningspas ved siden af os. I starten der tænkte man, hvordan kommer jeg igennem det her, men efter jeg har været der i lidt tid, så er jeg begyndt at komme igennem det, og jeg synes, det er rigtig sjovt, og man har fundet motivationen og energien i det, og så tænker man, det udvikler jeg mig utrolig meget af. Og så har man bare fået lyst til at køre videre
og bare klø på. Jeg synger i Herning Kirke Strengekor, og Herning Kirke Strengekor indeholder en masse forskellige typer. Alt fra små fjerdeklasser til gamle pensionister, som også holder jeg at synge, som jeg gør. Jeg startede med at komme ind i forskolen, og der møder jeg 12 andre små drenge på min egen størrelse, som var lige så nervøse som jeg var. Det var næsten som en skolestart. Da jeg var i forskolen, øvede vi 2 timer om ugen. En time tirsdag og en time torsdag. Og så var det ikke længere, så startede en ny uge med 2 timer. Så det var en blid opvarmning til det store kor. 2, 4 og 8. Hvor svært er det? En øveuge starter mandag med at spille en halv times klaver. Og så tirsdag, der har jeg 1,5 times sang med koret. Og bagefter har jeg så en halv times solsang. Jeg siger, se op, og der er nogen, der ser ned. Ikke? Det er simpelthen for langsomt. Se op. Og torsdag, der synger jeg igen med koret i 1,5 time. Og så søndag synger vi som regel gudstjeneste. Og udover det, så kommer så en koncert og hister her. I ugen, der tror jeg, jeg bruger cirka 5-6 timer uden koncerter. Og det er sådan lidt meget, men det er det værd. Det er en skideflot lyd, mand. Fascinationen af at synge korsang, det er, at man bliver glad, og man kan sådan få sådan en slags pause, hvor man har en hektisk og stresset hverdag med lektier og kammerater, der skal passes. Og så når man kommer herhen, så kan man sænke skuldrene og slappe af og synge. Og så glemmer man sådan set det hele, indtil klokken bliver 5, og man går ud af døren igen. Så tager man alt det tunge læs på, og så går man videre. Vi går i en normal skole, og så kan man få lov, så træner man i nogle af timerne derover med den sport, man har. På min gamle skole der forstod de ikke, at jeg gad at træne så meget. Så det er noget andet nu. Så forstår jeg alle det, fordi de træner lige så meget. Der er mange af de der fag, som for eksempel håndarbejde og billedkunst og hjemkundskab og sløjd og alt det. Det har vi ikke mere. Så træner vi i stedet for. Når I presser på navlen og ud, så roterer jeg op. Vi kører på helt. Altså mandag træner jeg morgen og aften 2 timer sådan, begge steder. Og så træner jeg tirsdag, der træner jeg om morgenen der for skolen. Og onsdag træner jeg om eftermiddagen. Og torsdag der træner jeg der i morgen om morgenen i skolen. Og fredag træner jeg om eftermiddagen, og så lørdag træner jeg. Og det er sådan, lørdag det er nogle gange 2 gange. Ja. Ja, det er fint. Du kan snakke samtidig. Ja. Ja, går i skole, så tager jeg til træning. Og så kan jeg ikke rigtig, så har jeg lidt lektier, jeg skal lave det, så kan jeg ikke rigtig noget mere. Der er lige et par dage, hvor jeg er fri, som jeg godt kan være sammen med veninderne. Simone på bane 3 og Camilla på 2'eren. Jeg kan jo godt lide at svømme, og så har man også et rigtig godt kammeratskab. Jeg kan godt lide at slå den tid, jeg har svømmet før. Det er selvfølgelig ikke altid, jeg gør det, men når jeg gør det, så er det rart. Det startede i 3. klasse, da korlederen Mads Bille han kom rundt på skolerne for ligesom at høre 3. klasserne synge. Og vi sad der og sang Jøsten stiger sol op, og han hørte os synge, og nogle gange bedte han nogen af os om at komme op til klaveret, for ligesom, at han kunne høre os lidt bedre. Og så sagde han, at de andre fra klassen de gerne måtte gå ned igen, og så spurgte han, om vi måske havde lyst til at gå i kor. Er det ikke for vildt, det her? Vi startede sådan lidt mere, og at det var lidt mere leg, og det skulle helt skulle være lidt nemt, og det var sjovt og sådan noget. Men jo længere man ligesom kom op af stigen, og hvad skal man sige, der blev det lidt mere seriøst med at øve, og sangene blev sværere, og man fik mere udfordringer og sådan noget. Men det var stadigvæk sjovt at gå til kor, og man havde stadigvæk rigtig godt med alt det, man kendte og sådan noget.
hvis korlederne og alle ens venner, de hjælper til, at man har lyst til at synge i koret, og man bliver udfordret, og ligesom når man har sunget til koncerter, og man ligesom får sådan en kick af jer, folk de klapper og sådan noget, det får bare en lyst til at, og bare, man bliver bare ved. Der var en koncert engang, hvor jeg skulle synge solo. Helt alene inde i midten af kirken, hvor der var ingen andre, og hele kirken den var fyldt op. Og jeg var meget bange, fordi at, jeg skulle synge solo, og det var en sang, på, som jeg ikke rigtig sådan havde så godt kendskab til endnu, og jeg vidste ikke, hvad den handlede om så godt og sådan noget. Men det gik rigtig godt, og folk de klappede og kom hen bagefter og sagde, at det var rigtig godt og sådan noget. Du er blevet klippet kort, har jeg ikke tænkt. De har givet mange venskaber at gå i koret, altså både, jeg tror, der er mange af dem, de vil holde for evigt, eller hvad skal man sige, og udover venskaber og sådan noget, så har det også været med til at gøre den til den, man er i dag og sådan noget, og hvem man er i skolen og derhjemme, og hvad man ligesom gerne vil være, når man også bliver større. Vi skal have mål, kom! Sidste! Jeg startede med at spille håndbold på små mål om i skolen, det var engang i 6. klasse. Så nogle af mine venner, der spillede håndbold, de kom hen til mig og spurgte, kunne du ikke godt lige tænke dig at prøve at komme til træning, fordi vi mangler lige en målmand? Så sagde jeg, jo, men det kan jeg da godt. Så kom jeg til træning, og ja, det gik rigtig godt. Og så fra første dag, der kom jeg på første hold. Og Manuel, høj tempo ind i bolden, og så... Håndboldtræningen og verden omkring, det blev en del mere professionel. Man føler bare, at folk de har styr på det, og de ved, hvad de gør. Også inde i skolen, der lærerne, de har jo samarbejde med vores håndboldtræner. Husk at holde dine hænder op. Nu får de lov til at smide en hænder over dig, hvis du kan. Så de ved, hvornår vi er til stævner og skal spille kampe og sådan noget. Så de planlægger lektier og opgaver efter det. Godt, så man kan bare mærke, at det her, det er noget, de har styr på. Godt, Michael. Jeg kan sagtens mærke, at jeg lever en elite tilværelse. Det er både kosten, det tænker jeg meget over. Går lidt tidligere i seng og tænker over, hvordan jeg skal slappe af. Og knap så meget ude og bruge min krop mere, når jeg er om i skolen og spiller fodbold og sådan noget. Så tænker jeg mere på, at nu skal jeg til håndbold, og så vil jeg bare fyre den af der. Løb ind i bolden! Godt plukket, Michael! Min træner for eksempel lige hjælper mig med at tænke mentalt rigtigt, og det samme gør de om i skolen med at tænke positivt over tingene, hvor man kan mærke, at det er professionelt. De ved, hvad de siger til en, og de har selv oplevet det. Så det er rigtig dejligt at have sådan nogle folk omkring sig. Det er ikke midt i madrassen, det der. Det er ude i kanten af madrassen. Midt i madrassen, det er her. Jamen det, jeg finder motivation i, det er at tænke på mig selv. Hvornår gør jeg det godt? Hvordan gør jeg det godt? Jeg tænker over de gode situationer, jeg har haft i håndboldkampe og til træninger. Og så mens jeg tager til træning, så tænker jeg lidt over det. Og tænker på de venner, jeg skal hen og møde. Og så mens jeg står derinde i mål, så tænker jeg, så ja, det kan du godt, Michael. Det er du god til. Så nu har du lyst til at udvikle dig, så bare kom i gang. Jeg kom sådan set ind i koret i 3. klasse, hvor dirigenten Mads Bille kom ud og hørte min klasse synge. Og så udtog han mig. Det er klart, det er de små, ikke? Altså, du sidder der og piller næse, eller hvad du laver, ikke? Det har ikke en skid med kor sammen at gøre. Vi er nødt til at have de små med, ikke? I 3. klasse der havde jeg ingen idé om, hvad det var at synge. Men jeg vidste, at... når man nu var i bad, så var det godt at synge, og man blev glad af det. Så jeg tænkte, hvis jeg nu også blev glad af det her, så var det en win-win situation. 2, 3. Jeg lagde ud med at synge første sopran. Og jeg tror, det gik et år, før Mads han godt kunne høre, at den højeste tone, det var ikke lige min. Og så gjorde han mig derefter til en anden sopran. Og så i 7. klasse, der skiftede jeg så stemme til første alt. Og nu er jeg sådan 50-50. Jeg kan både synge første og anden alt. De gør det ikke? Ja. I gør det simpelthen ikke? Altså, det er professionelt på den måde, at når vi er herinde i korlokalet, så synger vi, og så er vi her for at synge. Og når vi så har pause, så er det, vi snakker med vennerne og chit-chatter og sms'er til hinanden og drikker kaffe eller vand eller får kage, frugt. Men når vi er herinde, så er vi her for at synge. Altså, jeg føler, det er vigtigt, at jeg udvikler mig. Og det har jeg også kunne mærke de seneste 3-4 år, at jeg har taget en stor udvikling. Og jeg har det også bedst med mig selv, når jeg kan mærke, at jeg er gået fra et punkt til et andet. Forhåbentlig til det bedre. Men
så har man en fed følelse med sig selv. Så føler man, at det, man slider med for her i korlokalet, at det bærer frugt. Jeg skulle lære at svømme, dengang jeg var lille. Og så måtte jeg stoppe, når jeg fik lært at svømme. Og så ville jeg gerne prøve noget nyt, da jeg kom til konkurrencesvømning. Men så sagde min mor, at om jeg ikke ville blive ved lidt, og det, så blev jeg bare ved. Og så kunne jeg godt lide det. Og så jeg kan godt lide den følelse af at hoppe i vandet, og så svømmer man så godt man kan, og så slår man PR og måske, og så andre gange går det godt, og andre gange går det skidt. Så du ligger her og kører hertil? Jeg har fået videre af min træner, at jeg er god og sådan noget med, ja. I min årgang, der ligger jeg nummer 1 i både 100 og 200 på lang bane. Og så på kort bane, der ligger jeg nummer 2. Jeg har helt sikkert tænkt mig at få musiklinje på gymnasiet. Fordi at det synes jeg, det kunne være spændende at komme lidt mere i dybden med det. Og hvis det er, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at komme på musikkonservatoriet. Det kræver nok meget øvelse, hvis man skulle komme ind på musikkonservatoriet. Både med at synge og spille og med noder. Og så skulle man nok til at bruge meget mere tid, end vi faktisk gør allerede. Og der er nok endnu flere ting, man bliver nødt til at vælge fra, for at det kunne lade sig gøre. Jeg ved ikke, om jeg er klar til at ofre alle de ting. Det tror jeg, det er mere noget tiden, det vil vise, om det er virkelig sådan, er noget, man brænder for. Men jeg tror, det er det. Jeg har det godt med at synge, og det er noget, jeg gerne vil. Selvfølgelig så er der en masse rockbands og sådan nogle ting, som man ser op til. Men også dem, som ligesom arbejder omkring koret. Ens korleder og sanglærer og sådan noget, og klaverlærer. Man ser ligesom op til, at hvad de kan og hvad de lærer ind og sådan noget. Om 10 år, der tror jeg, hvis jeg kan håbe, så håber jeg på at stå på en scene og synge noget musik, jeg godt kan lide, og bruge min tid på musikken, for det er det, jeg gerne vil. Det, jeg drømmer om, det er højst sandsynligt en landsholdsplads. Det vil jeg meget gerne have. Og så en klub i udlandet, en af de store klubber som Barcelona eller Flensborg eller sådan noget. Det er en stor drøm for mig. Det kunne jeg godt tænke mig om det. Elite første runde og division anden runde. Jeg har da et forbillede i Kasper Witt. Jeg synes, at han er en kanon god keeper. Så han har også spillet godt her under den sidste slutrunde til OL. Men det var bare ærgerligt, at de var ud. Jeg synes, han er en rigtig god keeper. Efter man er kommet ind i idrætsklasse her fra en almindelig træning om ugen, så tænker man, at jeg har alligevel fået en fordobling af træningstimerne om ugen. Men det er alligevel gået fint nok. I starten der kunne man godt tænke lidt, kommer jeg nu igennem det her? Men så efter man har prøvet det, så ja, man begynder virkelig at vende sig til det, og føler, at det her, det kan man sagtens. Jamen, vilje for mig, det er, når jeg kører til træning, så tænker jeg over, hvorfor gør jeg det? Og jeg gør det, fordi jeg er god, og fordi jeg ved, jeg er god. Fordi jeg ved, jeg kan udvikle mig noget mere, og jeg træner sammen med nogle rigtig, rigtig gode håndboldspillere, og har et godt sammenhold i klubben, så jeg ved, at når jeg kommer derhen, så bliver det en rigtig, rigtig god træning. Jeg ved ikke helt, om det skal være operasanger nu, eller hvad det skal være, men noget inden for sang, det er min vej. Så skal jeg afslutte mit gymnasie, og så skal jeg tage på konservatoriet i Esbjerg, eller i Tyskland, hvis jeg bliver så god. Og så skal jeg synge der i et par år. Måske 5. Og så er jeg næsten uddannet operasanger. Og så skal jeg give det nogle koncerter og udvikle mig endnu mere. Få noget erfaring på banen og ja, få noget rutine. Jeg vil ikke sige, at det er stjernestatus, ligesom det er i Danmark, når man ser en popstjerne, der skal skrive autografer. Nede i Tyskland, der føler jeg, som det jeg har hørt, at det er meget mere afdæmpet, at når man går på scenen, er man superstjerne, men når man så går væk fra scenen, så er man et ganske almindeligt menneske. Og det føler jeg, at det vil være en fed berømmelse, hvis man kunne få det på den måde.
Altså, jeg vil jo gerne med til ungdoms-OL. Og så altså der i fremtiden. Jeg ved jo ikke, hvor lang tid jeg kommer til at svømme og sådan noget, men fremover, så vil jeg da gerne blive ved lang tid. Jeg vil ikke gerne være lige så god som Michael Phelps, men ham har lige set her i OL. Fjernsyn. Hvis man vil træne, og hvis man gider, så er det meget. Hvis man ikke gider, så kan man lige så godt lade være, fordi så bliver man ikke bedre.